folkens, og velkommen til min video. I dag skal vi spille guitar igen. Og jeg spillede med min ven i går, men det var lidt problemer, så den ikke gad ligge ude, så der var opstået en fejl og alt muligt. Nu vil jeg lave den her. Og så skal vi se, så har jeg polititøj på. Og på godmasker og en glitch. Og jeg skulle have lagt en video i går aftes, fordi der 0056, der var der hack. Det er fordi jeg havde på en tekop, og så var der en tekop og sådan en volleyball på hovedet, så sådan en kuffert i hænderne. Lidt underligt. Nu vil jeg lige skyde ham her. Og så lige en lille ged. Damn, er der bitch. De var på vej til at skyde mig. $105. Og stjæler jeg lige en motorcykel. Og jeg spillede også med min ven i går til, hvis I ikke kender ham i forvejen. Jeg har ikke haft ham med i videoerne, så... På en måde kan man godt sige, at det faktisk er min morgenrutine. På en måde. Jeg har næsten lige stået op for et par minutter siden. Og så satte jeg lige mig til at spille GTA IV. Men det gad jeg ikke. Fordi så sad jeg så videoer. Altid om morgenen til fjenden, så tager jeg til den nærmeste. Hvis jeg spiser nogle chips bare om aftenen inden, så tager jeg altid det om morgenen. Viser det sidste. Ligesom Benjamin Jønsson, han gjorde i en af hans videoer med hans morgenrutine. Hans 2015. Og senere vil jeg også lave videoer, så det vil jeg også komme til at se. Nu er YouTube også blevet vigtigt. Jeg havde kraften ikke til at bo herovre fra. Jeg kan bare gøre noget andet. Så døde jeg. Og vi skal spille GTA senere, mig og ham, hvis han gider at komme på. Så skal vi lave det, som vi lavede i går, men det bare ikke blev lagt ud. Oh my god. Jeg har kun lige 29.000. Det er de eneste penge, jeg har. Pesos. Pass for remote.
Jeg vil også lægge flere videoer med Pokémon Go. Og nu skal jeg lige ringe til Pegasus, og så skaffe mig en bil. Jeg skal rigtig se, hvad der sker nu. Jeg skal se mit privat fly, min privat helikopter. Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Så stjæler jeg en bil. Ud med dig, mand. Og så ser jeg så lige på vej væk. Så skal jeg rigtig se min private helikopter. Gul helikopter. Og I kan også sende mig venanmodninger og alt det. Men kun hvis I er danskere. Jeg hader englænder. Der skal man så skrive engelsk. Og det er mega irriterende. Jeg lader være med at kigge op, for jeg kan ikke se det. Se. Gul helikopter. Så skal vi bare lige sidde og chill. Se. Så. Så sætter jeg mig herind. Nej, det gør jeg ikke. Så sætter jeg mig om til, hvor jeg skal styre. Så starter helikopteren. Og så skal I bare se, hvor jeg vil flyve hen. Nej, jeg flyver bagud. Gør jeg lige den her. Gør jeg lige den der. Tager lige hjulene op. Og jeg har også en Hapterdrive. Den koster 3 millioner, hvis I går ind under militærbase, tror jeg. Ind under militær, eller ikke det til at nå den der. Jeg vil lige se, hvor langt det flyver over. Nej, jeg skal til... tager hjulene ud. Og så flyver jeg ned til ham der, og så skal jeg til at lande her. Nå, skal jeg lidt? Ja vel. Så flyver vi sgu. I den der højde kan man godt dø. Jeg må også hellere til at starte videoen, så husk at give den et like. Husk at give den et like, subscribe og abonnere og kommentere. Farvel. Hej.